Europa League-gruppespillet venter. Hvad har du forventninger til det? Ja, vi har store forventninger til det. Vi glæder os rigtig meget, og vi håber at komme rigtig godt i gang. Det er derfor, vi spiller, synes jeg. Altså, det er derfor, jeg primært spiller for at spille de største kampe og komme op på det højeste niveau, men selvfølgelig også for at udvikles og komme langt i turneringen. Og hvad giver det dig personligt at spille det her europæiske kamp? Det giver mig selvfølgelig mega meget erfaring. Som ung spiller det altid fedt at spille i Europa. Spille mod europæiske hold, så det giver mig kæmpe meget erfaring. Det betyder utrolig meget. Nu har jeg ikke spillet det før. Nu har jeg kun spillet Champions League, men selvfølgelig vil jeg også prøve det. Og det er altid dejligt for unge spillere at spille sådan nogle store kampe. Så jeg tager alt med mig, jeg kan få med mig og få en masse erfaring ud af det. Det er stort for unge spillere at spille så stort et niveau, så det giver mig en masse mod og selvfølgelig en masse selvtillid. Og så håber jeg selvfølgelig på, at vi kan starte med at vinde igen. Hvad giver det dig helt konkret? Jamen det giver, at vi kommer op i et højt tempo, og så kunne håbe at tage det med i Superligaen, og så selvfølgelig få noget mere udvikling og blive bedre. Hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig altid til at spille, så det jeg glæder mig mest til, det er at håbe, at vores fans stadig står bag os, selvom vi har nogle knap så gode tider, så jeg håber selvfølgelig på, at de fortsætter den gode steam, de har gjort indtil videre. Hvad for en kamp bliver det på torsdag, tror du? Jeg tror, det bliver en svær kamp. Nu kender jeg ikke så meget til holdet, men europæiske kamp er altid svære. Men jeg håber, vi kan bygge videre på det gode spil, vi havde i anden halvleg mod OB, og så vinde kampen. Og hvordan tror du, det bliver på torsdag? Jamen, jeg håber, at vi er på hjemmebane, så vi skal selvfølgelig ind og prøve at dominere det og ind og spille god fodbold, og så håber jeg og tror på, at vi får en sejr. Hi guys, I'm Alex Kaczaniklic. I've just joined the team, and I'm ready for Europa League. I hope you are too. Come and buy the tickets here.